Da jeg gik ind i retssalen, lå datteren min lidt, og svigersønnen min ristede på hovedet. Dommeren blev blæk, og hånden hans skalv, mens han hviskede: Herregud, det er virkelig hende. Alle i rummet snudede se mod mig. Ingen vidste, hvem jeg egentlig var før den dagen. Trædøren var tyngre, end jeg havde forventet. Eller kanskje det var, fordi jeg, i en alder af 68, bar vægten af et svig, jeg aldrig troede, jeg skulle måtte tåle. Da jeg dyttede den op, knirkede hængslene som en advarsel, selvom jeg ikke var sikker på til at hvem. Luften inde var tyk af spænding, lugten af gammel papir, og doven kaffe fyldte stilheden. Jeg så mig rundt, før jeg tog et nyt skridt frem. Der var hun, siddende ved bordet over for mig, datteren min, Maja. Ved siden af hende satte manden hendes, Lars, iført en grå dress, han sikkert troede fik ham til at se skarp ud, selvom den bare fremhævede hans middelmådighed. Maja havde på se den mørkeblå kjolen, jeg havde givet hende til jul i fjor. Ironien i det stak, da de så mig. Maja slap ud en liten latter. Den var ikke høj, men nok til at knuse stilheden. Lars ristede på hovedet, som om han så på et steg barn, som opførte sig dårligt. Blikkene deres mødtes med et fælles forståelsesfuldt blik mellem medsammensvorne. Kanskje jeg skulle følt mig skamfuld. Det var det, de ønskede, antager jeg. Se mig gå ind duknakket, skør og besejret, passende til billedet af en gammel kvinde, som ikke længere var i stand til at tage vare på sig selv. Men det skete ikke. Jeg tog et skridt til. Min flade sko klikkede mod det kalde gulvet med en overraskende fast lyd. Der lagde jeg mærke til bevægelse i hjørnet af rummet. Den præsiderende dommeren, en ung kvinde ved navn Pernille Mohn, så op fra papirerne sine. Men det var ikke hendes reaktion, som betød noget. Det var manden, som stod ved siden af hende. En ældre herremand med sølvgråt hår, iført en mørk dress. Holdningen hans kommanderede respekt. Han skulle ikke være der. Pensionerede dommere deltager vanligvis ikke i små civile høringer, men Håkon Berg var tydeligvis ikke der ved en tilfældighed. Da blikkene vore mødtes, så jeg farven forsvinde fra ansigtet hans. Pennen i hånden hans skalv. Han mumlede lavt, men stilheden gjorde hvert ord tydeligt. Herregud, det er virkelig hende. Som en rad med dominobrikker snudede hovedene se mod mig. Majas og Lars advokat, en kraftig bygt mand, som var Daniels fætter, rynkede panden i forvirring. Retssekretæren frøs midt i skrivingen. Selv sikkerhedsvagten ved døren gav mig et nysgerrigt blik. Jeg sagde ingenting. Jeg gik bare til sædet midt over for datteren min. Vægten af hver eneste stirrende blik pressede ned på skuldrene mine. Men under alt følte jeg noget andet magt, for de havde ingen anelse. Fru Ingrid Johansen kundgjorde retssekretæren. Navnet mit gav ekko gennem retssalen med den kalde vægten af juridisk formalitet. Håkon stirrede fortsat på mig, vantro i øjnene. Jeg kiggede på Maja. Hun bed på neglene, en vane hun havde fået fra mig, når hun var nervøs. Lars lendte sig nærmere og viskede noget, som sandsynligvis var ment for at roe hende ned. Jeg holdt på at le, men klarede det ikke. Men for at forstå, må vi gå tilbage til der det begyndte. Alt startede for 8 måneder siden. Den morgen manden min Arne trak sit sidste pust, og datteren min afslørte, hvem hun virkelig var. Arne døde en kald februarmorgen. Han fik et hjerteinfarkt, mens han vandede orkideene i hagen hvor. Da jeg løb ud, var vandkanden fortsat i hånden hans. 43 års ægteskab, 43 år med fælles frokoster, sene kveldsdiskussioner om tv-kanaler og rolige kvælder side om side. Han var ikke perfekt, men han var min. Da vi begravede ham, føltes det som om jeg begravede halve sjælen min med ham. Maja gråd i begravelsen, vakkert, dramatisk. Alle hviskede. Stakkars liten. Hun elskede faren sin så højt. Lars stod ved siden af hende, hånden på skulderen hendes, og mumlede ord, jeg ikke kunne høre. De så ud som det perfekte parret i tragedie. Jeg gråd ikke foran nogen. Efter næsten 70 år med liv, havde jeg lært, at offentlige tårer bare bliver våben for andre at bruge. Jeg sparte sorgen min til de stille nættene, da huset var tomt, og det bare var mig og stilheden. 2 måneder efter begravelsen føltes huset ukendt. Ingen flere fodtrin, ingen lugt af morgenkaffen Arne altid bryggede, bare tomhed. Maja stak indom af og til, med takeaway-mad jeg aldrig bag om, og ommøblede ting, som ikke trængte at ommøble os. Hun så på mig med medlidenhed, og det var vanskeligere at bære end ensomheden. Mamma, du kan ikke bo her helt alene i dette store huset, sagde hun, siddende i sofaen, jeg havde valgt ud for 15 år siden. Hvad om noget sker? Jeg svarede, jeg har boet her i 30 år, Maja. Jeg tror, jeg skal klare mig. Hun sukkede. Lars ristede på hovedet. Tonen hans var nedladende. Fru Johansen, vi vil bare det bedste for dig. Måden han sagde det på, gav mig lyst til at kaste krystallaske begæret i ansigtet hans,
Men jeg gjorde det ikke, fordi de var min datter og svigersøn, fordi jeg fortsat troede, at familie var hellig, helt til arvespørgsmålet begyndte. Arne havde altid været forsigtig. Han jobbede som leder i et matdistributionsselskab i 38 år, pensionerede sig med en stabil pension og nogle sparepenger. Da han gik bort, efterlod han se vores 3-roms enebolig værd omtrent 9 millioner kroner og sparepenger på omtrent 3-5 millioner kroner. Jeg var enearving. Loven var klar. Ægtefællen har ret til fællesejet, og Majas del ville først komme efter min bortgang. Men problemet var, at jeg fortsat var i live, vældig mye i live, og det forandrede alt. Lars begyndte at besøge oftere, snakkede om finansiel planlægning, overføring af ejendeler og fremtidig sikkerhed. Har du nogen gang tænkt på at give bort ejendommen din som gave, før du går bort, fru Johansen? Spurgte han, mens han bladede gennem telefonen sin og Maja Lot, som om hun ryddede i vitrineskabet. Giv bort ejendommen min? Gentog jeg. Ja, det ville gjort ting mye enklere senere. Færre juridiske komplikationer. Du ville fortsat bo her, selvfølgelig. Men på papiret ville alt være forenklet. Et så polert ord for tyveri. Jeg skal tænke på det, sagde jeg, mens magen strammede sig. De udvekslede blik. I de følgende uger blev besøgende deres hyppigere, altid med undskyldninger. De kom med mat, tjekkede rørene, bare for at se, hvordan det gik med mor. Men jeg begyndte at lægge mærke til ting. Lars, som målte stuen med et målebånd. Maja, som fotograferede malerierne faren min havde efterladt mig. Viskende samtaler, som stoppede i det øjeblikket, jeg kom ind i rummet. En kveld efter, at de havde dratt, fandt jeg en brochure på stolen. En reklame fra et byggefirma om boligrenovering for videresalg med 60% fortjeneste. Blodet mit blev til is. De brydede sig ikke om mig. De brydede sig om huset, og det eneste, som stod i vejen for dem, var mig. Der begyndte kampagnen, stille, men metodisk. Maja ringte dagligt, nogle gange 3 gange om dagen. Mamma, har du taget medicinen din? Jeg tog bare blodtryksmedicin. Likvel snakkede hun, som om jeg var senil. Ja, det har jeg. Er du sikker? I går sagde du det, men da jeg kom, var pakken fortsat fuld. Løgner, men overbevisende nok til at få mig til at tvile på mig selv et øjeblik. Lars kom med en lille notatbok. Du burde skrive ned påmindelser. Mandag, betal strømregningen. Onsdag, ejendomsskat, sagde jeg. Jeg har betalt regningerne mine i 50 år. Han smilte. Selvfølgelig, men det er normalt at glemme ting, når man bliver ældre. Normalt. Han plantede tvilens frø. Så kom hændelserne. En eftermiddag stormede Maja ind, blæk. Mamma, en nabo ringte. De så du lod gassen stå på hele natten. Næsten brændt ned huset. Jeg rynkede panden. Hvilken nabo? Fru Olsen. Hun gik bort for 6 måneder siden. Maja stivnede, så stammede hun. Jeg mener datteren hendes, Hanne. Hanne boede helt i Trondheim og havde ikke været på besøg på årevis. Hun må have troet, jeg ikke ville vide det. Jeg lod ikke komfyren stå på, sagde jeg bestemt. Jeg spiste maten, du kom med. Hun bedte sig i læben. Kanskje den andre kvælden. Du har været så glemsk i det sidste. Glemsk? Nok et frø plantet. Lars begyndte at fortælle fjerne slægtninger, at de holdt et øje med fru Johansen, fordi hun glemte ting. Rygter spredte sig raskt. Folk lagde til sine egne detaljer. Hun husker ikke engang barnebarnets navn. Jeg havde ingen barnebarn. Maja ville aldrig have barn. Men på en eller anden måde havde jeg blitt den forvirrede gamle bedstemoren. Druppen kom da Lars tog med se en leje ved navn Dr. Eriksen. En tynd mand med trådbriller og en pletfri hvidt frak. Han sagde, han var en familieven og ville tjekke, hvordan det gik med mig. Han stillede absurde spørgsmål. Hvilken dag er det i dag? Hvem er statsministeren? Hvad er 7? 8? Jeg svarede på alt tydeligt, og så ham ret i øjnene. Ligevel ristede han på hovedet. Fru Johansen viser mild kognitiv svigt. Ikke noget alvorligt endnu, men det bør overvåges. Jeg anbefaler at udnævne en værre for at beskytte hende. Det ordet igen beskytte. Maja Lot, som hun var overrasket, men jeg så lettelse flimre i øjnene hendes. Doktor, hvad skal vi gøre? Søge juridisk rådgivning. Kanskje bede om en retskendelse for værgemål for at forhindre økonomisk vanstyre? Og slik endte jeg op i retten. Dræt dit af datteren, jeg havde opdræt hele mit liv. Begæring om umyndiggøring. Ordet faldt ned i rummet som en bombe. Da de drog, satte jeg alene i Arnes lænestol, den hvor han plejede at se på fodbold og klage på dommerne. Svikket brændt ind i mig, men jeg gråd ikke, fordi noget i mig havde vågnet. Noget gammelt, skarpt og stille alt for længe. Jeg tog op telefonen. Lars troede, jeg knapt vidste, hvordan jeg skulle bruge den.
Jeg åbnede taleoptageren og begyndte at dokumentere alt, hver løgn, hver plan. Hvis de troede, jeg var svak, naiv og let at lure, skulle de snart få lære prisen for at undervurdere en kvinde, som havde overlevet ting, de ikke engang kunne forestille sig. Det hele startede med en konvolut. Den kom en torsdag morgen. Brunt papir, rettens sel, navnet mit trykt med kaldebogstaver. Jeg kendte den igen umiddelbart. Alle, som nogen gang har jobbet i retssystemet, kender det papiret. En stævning. Hændene mine skalv, da jeg rev den op. Ikke af frygt, men af raseri. Klagen lød: sagsøger Maja Holm, sagsøgte Ingrid Johansen. Emne: begæring om umyndiggøring og værgemål. Jeg læste hver linje 3 gange. Hvert ord var et nyt knivstik. Vedlagt var en 17-siders begæring fyldt med polerte løgner skrevet på juridisk fagsprog. Advokaten deres, Daniel Knudsen, Lars' fætter, havde gjort jobben sin godt. Han beskrev en kvinde, jeg ikke kendte igen. Sagsøgte glemmer ofte, viser tidsmæssig desorientering, vanskeligheder med at håndtere økonomi og uberegnelig opførsel. Uberegnelig opførsel. Jeg vågnede 6:00 hver morgen, lavede kaffe, vandede plantene mine, læste avisen, betalte regningene mine på net uden hjælp fra nogen. De havde lagt ved 3 medicinske rapporter, en signeret af Dr. Eriksen, som havde undersøgt mig, og 2 andre fra lejre, jeg aldrig havde mødt, sandsynligvis købte signaturer. Det var også vidneudsagen, naboer, som hævdede, de så mig vandre formålsløst. En apotekansat, som sagde: jeg købte den samme medicinen 2 gange på en dag. Alt fabrikeret, omhyggeligt planlagt. På slutten af begæringen kom kravet: fratagelse af min økonomiske myndighed, udnævnelse af Maja som værge, overføring af al kontrol over ejendeler, huset, sparepengene, alt. Jeg satte i sofaen og klamrede mig til papirerne. Klokken viste 15:00. Huset var stille, men en storm raste ind i mig. En halv time senere kom Maja. Hun havde fortsat en nøkkel. Jeg havde givet den til hende for mange år siden, dengang jeg troede, hun var på min side. Hun kom ind med et ansigt fuldt af falsk bekymring. Mamma, jeg må snakke med dig. Jeg så op, holdt konvolutten. Om dette, hun svælgede tungt. Lars dukkede op bak hende, som altid. Mamma, vær så snil. Lad os forklare. Forklare, afbrød jeg hende kaldt. Maja satte sig på kanten af sofaen, hver bevægelse indøvet. Vi vil bare beskytte dig. Dette huset er for stort. Du er alene, og det er farligt. Og når det gælder pengene, kan du blive udnyttet. Jeg gentog langsomt. Udnyttet slik der udnytter mig akkurat nu. Ansigtet hendes hardnet. Det er ikke udnyttelse. Det er omsorg. Omsorg ville være at spørge mig, om jeg trængte hjælp, ikke at leve ind en retslig begæring. Der gik ret til en dommer uden engang at snakke med mig. Lars trådte ind med den falskt rolige tonen sin. Fru Johansen, du misforstår. Dette er bare en juridisk formalitet. Du vil fortsat bo her. Vi vil bare administrere økonomien og sørge for, at alt forbliver i orden. I orden for hvem? For DR2? Spurgte jeg. Han krydsede armene. Huset står fortsat i dit og Arnes navn. Med værgemål kan vi fuldføre arveopgøret raskere, sælge om nødvendigt og investere bedre. Sælge, gentog jeg, hvert ord tungt. Det er planlægger at sælge huset mit. Maja prøvede at tage hånden min, men jeg trak den under. Ikke nå, mamma, men kan ske i fremtiden, så du kan få et mindre, lettere sted at tage vare på. Resten af pengene vil fortsætte at vokse. Vokse for dem, tænkte jeg. Lars sukkede tydeligt i færd med at miste tålmodigheden. Du overreagerer. Uanset vil alt, du ejer, tilfalde os til slut. Vi bare fremskynder processen for at undgå unødvendig trøbbel. Familie. Det ordet havde mistet al betydning. Jeg så på datteren min, lette i øjnene hendes etter den lille Jenta, jeg engang holdt i armene, lærte at læse og beskyttede mod mobbere. Men det var ingenting igen. Bare signer det, mamma, som Maja kaldt. Det er bedre for alle. Advokaten sagde, at hvis du samtykker, vil alt dette gå raskt og smertefrit. Smertefrit? Som om det fratager mig min værdighed og frihed var en mindre procedure. Jeg signerer ingenting, Lars smilte hånligt. Der gør vi det på den harde måden. Retten vil opnævne en ekspertvurdering, og resultatet vil blive det samme. Du vil bare kaste bort mere penge på advokater. De rejste sag. Maja prøvede en sidste gang. Mamma, vær så snil. Tænk på os. Gør det for dit eget bedste. Så drog de. Jeg låste døren, åbnede taleoptager-appen. Alt var der. Hvert ord. Hver ubevogtet sandhed. Jeg smilte bittert. De troede, de havde sat den perfekte fælden, men de indså ikke, at byttet vidste, hvordan man jagter. Den natten kunne jeg ikke sove.
Jeg satte ved skrivebordet på rummet mit, det Arne havde givet mig til bursdagen min for 20 år siden. Den mørke træoverfladen var flækket af gammel kaffe og blæk, tavse vidner til utallige lange nætter. Jeg åbnede den nederste skuffen, den jeg altid holdt låst. Inde, blandt gamle papirer og falmede billeder, lå fortiden min, pakket ind i en brun skinmappe. Jeg lagde hånden min på den og kendte de svække pragede bogstaverne. Ingrid Johansen, Advokatforeningen. Jet 34719. Jeg havde ikke åbnet den på flere 10 år. Inde lå advokatbevillingen min. Billedet viste en ung kvinde med skarpe øjne og pænt stylet hår. Jeg var 24, da det blev taget, nyuddannet og rangeret som nummer 3 i klassen min. Under kortet lå avisudklip moren min havde sparet på. Ung advokat vinner stor sak mot ejendomsselskab. Ingrid Johansen, strafferettens nye håb. Kvindelig advokat trodser fordommer og triumferer i fuldsat retssal. Jeg smilte trist. Den kvinden virkede borte, men hun var fortsat her, begravet under rynker og sølvgråt hår. Jeg havde engang været vældig god i det, jeg gjorde. På 1980-tallet var det at være kvindelig advokat, som at svømme modstrøms i en storm. Mandlige kolleger behandlede mig som en sekretær. Dommer ignorerede argumenterne mine, til jeg hævede stemmen. Klienter tvivlte på mig, til jeg vandt deres første sag. Og jeg vandt mange gange. Jeg forsvarede forretningsmænd, husmødre, som var fejlagtigt anklaget, fabrikarbejdere, som blev dårligt behandlet af arbejdsgiverne sine. Hver sejr førte til større, tøffere sager. Det var under en af disse sagerne, jeg mødte Håkon Berg. I 1973 var jeg 26, og han var 29, en ung principfast stagaktor. Sagen gjaldt en bedriftsejer anklaget for skatteunddragelse. Summen dengang var en formue. I 6 måneder blev retssalen en slagmark. Til slut vandt jeg, ikke fordi klienten min var uskyldig, men fordi Håkon havde gjort en procedurfejl. Jeg lagde mærke til det og brugte det. Efter retssagen kom han for at håndhilse. Advokat Johansen, det er en ære at have mødt dig, selv om jeg tabte. Jeg svarede, æren er min, herr Berg. Han smilte. Du kommer til at nå langt. Du vil blive en af de store. Og en stund var jeg det. Jeg giftede mig, da jeg var 30. Arne var regnskabsfører, rolig, stødig, det modsatte af kaoset i retssalen. Han gav mig fred. 3 år senere blev jeg gravid med Maja. Det var et vanskeligt svangerskab, og jeg måtte tage en pause fra jobben. Arne sagde, du trænger ikke at bevise noget mere. Vær hjemme. Tag vare på babyen. Vi finder ud af det senere. Jeg lyttede. Efter at hun blev født, slugte morsrollen mig. Søvnløse nætter, bleger, gråt, tiden blev udvisket. Fødselspermissionen blev til en permanent pause. 2 år senere, da jeg var klar til at vende tilbage, havde karrieren min gått fra mig. Klienter havde gått videre. Forbindelser forsvandt. Arne sagde altid, Maja trænger dig mere. Vi lider ingen nød for penge. Og slik forsvandt 15 år. Da Maja blev tenåring, var jeg i 40'erne, og min juridiske karriere var død. Jeg betalte fortsat kontingenten til Advokatforeningen hvert år af vane, kanskje skyldfølelse, men jeg satte aldrig for den i en retssal igen før nu. Jeg lukkede mappen, tog op telefonen og søgte efter Harald Jensen, en advokat i Oslo. Han havde været en studiekammerat, en af de få, som nogle gange virkelig respekterede mig. Jeg ringte. Han svarede efter 3 ring. Jensen. Harald, det er Ingrid. Stilhed så en vantro latter. Du store min, jeg troede, du havde forsvundet fra jordens overflade. Hvor mange år er det siden? Alt for mange. Jeg humrede lavt. Den første ægte latteren på dager. Harald, jeg trænger hjælp. Fortsæt. Jeg fortalte ham alt. Han lyttede stille og mumlede af og til en forbandelse. Da jeg var færdig, slap han ud en lav plystring. Det der er afskyeligt. Har du bevis? Det har jeg. Optag, dokumenter, alt. Jeg vidste altid, at du var min bedste student, sagde han og lå. Kom til kontoret midt i morgen tidlig. Vi skal få dem til at angre på dette. Jeg lagde på, og så igen på bevillingen min. Kvinden på det billede var fortsat i live og sulten på retfærdighed. Majas bursdag nærmede sig hendes 38-årsdag. Hun skulle have fest i den nye lejligheden sin, elegant og moderne, helt hvidt og kald, den typen sted Lars kaldte sofistikeret. Jeg fik en melding. Mamma, lørdag kvæld, kl. 20.00. Håber du kan komme. Det lød som en høflig ordre. Jeg vurderede at nægte, men Harald rådede. Gå, observer, tag op. Folk som dem afslører se altid, når de tror, de har vundet. Så jeg drog. Nøjagtigt kl. 20.00 ringte jeg på. Indenfra, latter, dæmpet musik, klirrende glas.
Maja åbnede døren, iført en trang rød kjole, perfekt sminket, smilede hendes kunstige. Mamma, så glad jeg er for, at du kom. Hun gav mig en kort klem. Den dyre parfumen, som hang i igen, var sandsynligvis købt for penge, Lars ikke havde tjent. Stuen var fuld af folk. Nogle fjerne slægtninger, vennene deres, Lars kolleger. Ingen brød se egentlig om, at jeg var der. Alle sammen, moren min er her, kunggjorde Maja. Nogen nikkede. De fleste så ikke engang op. Jeg satte nær vinduet, væsken i fanget, telefonen ind i tok allerede op. Middagen begyndte. Dyr mat, importeret vin, tomt prat om investeringer, rejser og biler. Jeg spiste knapt. Da desserten kom, rejste Lars Seg, holdt glasset sit og bankede forsigtigt på det. Alle sammen kan jeg få deres opmærksomhed. Glassene blev hævet. Jeg greb mit hart og an til trøbbel. I kveld fejrer vi min fantastiske kones bursdag, så han og trak Maja ind til se. Men jeg vil også dele noget vigtigt. Hjertet midt strammet Seg. I det sidste har Majas mor trængt speciel omsorg. Hun har været lidt glemsk. Han humrede, men ingen lå med. Så vi har bestemt os for at overtage huset hendes, økonomien hendes, slik at hun kan leve komfortabelt uden bekymringer. Alle øjnene vendte se mod mig, nogen medlidende, nogen nysgerrige. Maja lagde til dramatisk. Det er vanskeligt, ved du, at se sin egen mors slæk. Svag og forvirret. Men vi må være stærke og gøre det, som er rigtigt. Hun kom nærmere, lagde en hånd på skulderen min. En gæst, som virkede mild, men som oste af besiddelse. Ikke bekymre dig, mamma. Vi skal tage vare på alt for dig. Huset dit, pengene dine, alt. Du trænger ikke bekymre dig for noget. Jeg kunne kende neglene hendes presse se ind i huden min. Luften rundt bordet var tyk af ubehag. Den eneste slægtningen med et snev af samvittighed, min kusine Berit, snudde sig bort. Lars hævede glasset, stemmen hans dryppede af uoprigtighed. Så, skål for familien, helsen og nye begyndelser. Skål for helsen, gentog alle mekanisk. Jeg drak ikke. Sagte rejste jeg mig og tog væsken min. Hvor skal du, mamma? Spurgte Maja, og lot som hun var overrasket. Hjem. Men kakken, jeg er ikke sulten. Jeg gik mod døren. Ingen stoppede mig. Faktisk så jeg lettelse i øjnene deres. Den brysomme gamle kvinde forlader endelig bordet. Da hånden min rørte dørhåndtaget, hørte jeg Lars' stemme nær køkkenet, akkurat højt nok til, at jeg kunne fange det op. Om 2 måneder er det huset vort, den gamle hekser. Men hej, arvepenger falder ikke ned fra himmelen. Latteren han skal ekko, fuldt af en anden mands, og så Majas. I det mindste samarbejder hun, sagde hun. Ellers ville dette været et mareridt. Hånden min frøs på håndtaget. Brysom, hun kaldte mig brysom. Jeg trak pusten dybt, snudede mig ikke, sagde ingenting. Jeg åbnede døren og gik ud. I hejsen var det bare mig og sandheden. Tårerne kom, ikke af tristhed, men af raseri og beslutsomhed, fordi jeg havde alt, hvert ord, hvert optag, hvert bevis. Og de havde ingen anelse om, hvad som var i vente. Mandag morgen satte jeg på Harald Jensens kontor i 12. etage i en høj glasbygning i Oslo centrum. Vinduet gav udsigt over en sko af skyskrabere. Harald var ældre nu, sølvgrå i håret, tykke briller, men bare fortsat det skarpe gliset til en mand, som levede for juridiske kamper. Lad mig ikke høre optagene, sagde han og rakte ud hånden. Jeg gav ham telefonen min. Han plukkede den ind, tog på se hovedtelefonene og lyttede i næsten 40 minutter. Udtrykket han skiftede fra chok til sinde til glæde. Da han til slut tog af se hovedtelefonene, smilte han farligt. Ingrid, dette er guld værd. Rent guld. Dette vil ødelægge hele sagen deres. Vi har flere anklager her. Falsk forklaring, dokumentfalsk, forsøg på bedrageri. Jeg kan nævne mindst 5 lovbrud på strak arm. Jeg pustede lettet ud, så du tager sagen. Harald så på mig, som om jeg havde fornærmet ham. Selvfølgelig tager jeg den gratis, men du skal betale, fordi jeg ved, du er for stolt til at lade være. For første gang på uger lå jeg oprigtigt. Hvor mye? 200.000 kroner på forhånd. Hvis vi vinder, og det vil vi, tager jeg 15% af forlægget. Aftale. Vi håndhilste. Harald noter det raskt. Jeg vil begære optagene fremlagt som bevis. Bed om en uafhængig kognitiv evaluering for at bevise din kompetence, og jeg vil afsløre datterens virkelige motiv. Jeg nølte. En ting til, fortset. Jeg vil, at dommer Håkon Berg skal vide om denne sagen. Han hævede et øjenbryn. Berg, legenden selv. Jeg kender ham. Vi jobbede sammen på 80-tallet. Ingrid, du slutter aldrig at overraske mig. Han respekterede mig engang.
Hvis han ved, at jeg er offeret i dette, kan det hende, han deltager i høringen bare for at sørge for, at det gøres rigtigt. Harald tænkte et øjeblik og nikkede. Ikke mod reglerne. Og hans tilstedeværelse vil få alle til at tro varsomt. Overlat det til mig. Da jeg forlod kontoret hans, var jeg på noget, jeg ikke havde følt på overvis. Hop. Men en del af planen var fortsat ufuldstændig. Den eftermiddagen tog jeg en taxi til et roligt boligområde og fulgte en adresse skrevet på en gammel papirlap. Jeg ringte på døren. En sølvhåret kvinde åbnede døren. Ansigtet hendes var snilt og varmt. Fru Irene. Hun så forvirret ud. Jeg er Ingrid Johansen. For mange år siden var jeg advokat. Jeg repræsenterede manden Dean i 1977. I sagen om yrkesskade. Øjnene hendes blev store. Herregud, Alfred. Ja. Han vandt fuld erstatning og kunne pensionere sig i fred. Hun lagde en hånd på brystet. Følelsesladet. Okay, advokat Ingrid. Vær så snil og kom ind. Vi sat i den lille stuen hendes. Hun skænkede kaffe og fortalte mig om Alfred, som havde gået bort 3 år tidligere. Jeg fortalte hende min historie. Da jeg var færdig, fyldtes øjnene hendes med tårer. Det er forfærdeligt. Din egen datter? Jeg nikkede. Jeg ved, dette er bråt, men jeg trænger vidner. Folk, som kan bekræfte, at jeg er fuldt ud kompetent. Hun nølte ikke. Jeg vil vidne. Du hjalp min familie. Nu er det min tur til at hjælpe dig. I løbet af ugen mødte jeg 3 tidligere klienter til. Alle er sig villige til at stå ved min side. Harald arrangerede også en fuld runde med medicinske tester, neurologiske, psykiatriske og geriatriske. Resultatene var identiske, helt normal kognitiv funktion. Ingen tegn til svigt. På fredag ringte Harald. Det er gjort. Berg vil deltage i høringen som en officiel observatør, men alle vil vide, hvem han er. Den præsiderende dommeren vil blive nervøs, og advokaten deres vil svætte. Perfekt. Ingrid, er du sikker på, at du vil gå igennem med dette? Datteren din vil blive afsløret offentligt. Jeg lukkede øjnene og huskede Majas latter på festen. Lars, som kaldte mig brysom, løgnene deres, planene deres. Jeg er sikker. Der må du være klar. Når du går ind i den retssalen, er det ingen vej tilbage. Jeg lagde på og så på mig selv i gangspejlet. Kvinden, som stirrede tilbage, havde rynker og sølvgråt hår, men øjnene hendes brændt fortsat med den samme ilden, som engang kommanderede en retssal. Advokaten i mig var tilbage, og hun var klar for kamp. Morgenen for høringen var himmelen grå, som om himmelen vidste, at noget vigtigt skulle ske. Jeg klædte mig omhyggeligt, svarte bukser, hvidt bluse, lave hæler, enkelt, beskident. Jeg ville, at de skulle tro, at jeg bare var en skør gammel kvinde. Sandheden ville komme senere. Harald hentede mig 9:00. På køreturen gennemgik han strategien. Lad dem snakke først. Jo mere selvsikre, jo bedre. Når det er din tur, vær rolig, præcis, skarp som en kniv. Som i gamle dage, husker jeg. Vi ankom tinghuset ret før 10:00. Korridoren var fuld af folk. Lyden af raslende papirer og lugten af gammel kaffe vækkede minder fra et andet liv. Maja og Lars havde allerede ankommet. Hun havde på se den blå kjolen, jeg engang gav hende, og han var i sin vanlige grå dress, og lot som den var dyr. Advokaten deres, Daniel, lå ind i telefonen sin. I det øjeblikket, de så mig komme ind med Harald, forsvandt smilene deres. Mamma, hvem er dette? Spurgte Maja. Min advokat, sagde jeg. Lars rynkede panden. Du har lejet en advokat for hvad? Dette er bare en familiesak. Harald svarte for mig. Tonen hans var stødig og fast. Advokat Harald Jensen, Advokatforeningen nummer 18, 432. Og dette sluttede at være en familiesak i det øjeblikket, der anlagde søgsmål. Daniel kom bort og prøvede at høres afslappet ud. Jensen, fra Oslo Centrum. Denne typen småsager trænger ikke tungt artilleri. Harald smilte svagt. Jeg tror, det gør det. Vi gik ind i retssalen, da navnene vore blev råbt op. Rummet var lille, bare et langt bord, nogle stoler og et støjende klimaanlæg. Men ved siden af dommerens bænk stod en ekstra stol, og i den sat Håkon Berg. Håret hans var hvidt nå, dressen mørk, holdningen hans fortsat ligge ret som altid. Da jeg gik ind, mødtes blikkene vore. Han kendte mig igen øjeblikkeligt, udtrykket hans ændret seg. Hånden hans skalv lidt, da han mumlede, stemmen hans lav, men klar. Herregud, det er virkelig hende. Hvert eneste hoved snudede sig mod mig. Maja så forvirret ud. Lars viskede noget under pusten, og Daniel bladede panisk gennem mappen sin. Dommer Pernille Moon, en kvinde i 30-årene, kom ind. Sak nummer 41728. Begæring om umyndiggøring. Vær venlig og sæt dere.
Vi satte os. Harald og jeg på den ene siden. Maja, Lars og Daniel på den andre. Dommer Moen lagde mærke til Håkon og nølte lidt. Dommer Berg, det er en ære at have dem her. Han nikkede, men blikket hans forblev på mig. Lad os begynde. Advokat Daniel, de kan fortsætte. Han rejste sig selvsikkert for selvsikkert. Ærede ret, denne sagen er enkel. Sagsøgte Ingrid Johansen, 68 år. Enke, viser kognitiv svigt, glemsomhed, desorientering og vanskeligheder med at håndtere sine egeneler. Familien ønsker kun at beskytte hende og sikre, at hendes sager håndteres ansvarligt, til hun går bort. Harald afbrød umiddelbart. Det er en generøs måde at beskrive det på, Daniel rødmet. Du vrider på ordene mine. Nej, sagde Harald rolig. Jeg siger dem ret ud. Dommeren bankede med hammeren. Orden. Fortsæt. Daniel fortsatte i 10 minutter med at præsentere forfalskede rapporter, instruerede vidner og en nøje iscenesat fortælling. Maja fældte tårer på de rette øjeblikkene, og Lars holdt hånden hendes og lot, som han trøstede hende. Da Daniel endelig satte sig, spredte en selvtilfredshed sig over ansigtet hans. Dommeren snudede sig mod mig. Fru Johansen, ønsker de at udtale dem? Jeg rejste mig. Harald lagde en beroligende hånd på armen min. Jeg trak pusten dybt. Da jeg snakkede, var ikke stemmen min skjelvingen til en skræmt gammel kvinde. Den var stødig, stemmen til en advokat, som aldrig havde mistet fatningen. Ærede ret, mit fulde navn er Ingrid Johansen. Jeg er en licentieret advokat, medlem af Advokatforeningen med nummer 34 719, med bevilling siden 1949. Jeg praktiserede just i 15 år inden både civil og strafferet. Jeg har vundet sager mod store selskaber og forsvaret hundredvis af klienter. Jeg trak mig bare tilbage for at tage vare på familien min, men jeg har aldrig mistet min evne til at tænke, resonere eller handle. Rummet blev stille. Majas ansigt blev blækt, Lars kæve faldt, og Daniel frøs. Håkon Berg smilte lidt, ægte, stolt. Jeg flyttede stolen min nærmere bordet, akkurat som jeg plejede at gøre under krydsforhør for 40 år siden. Stemmen min var klar, skarp. Ærede ret, jeg ønsker at præsentere bevis, som ikke er inkluderet i sagsøgerens indleveringer. Bevis på det sande motivet bag denne sagen. Dommer Moen lente sig fremover. Fortsæt. Harald åbnede kufferten sin og delte ud kopier af optag, verificerede medicinske rapporter og uafhængige vidneudsagn. For det første, sagde jeg. De medicinske rapporterne indsendt af sagsøgeren er forfalsket. Dr. Eriksen, som angiveligt evaluerede mig, jobber på en klinik i et af Lars Holm, sagsøgerens ægtemand. Det er en åbenbar interessekonflikt. Daniel spræt op. Det er en grundløs anklage. Håkons stemme brød gennem, dyb og kommanderende. Lad hende afslutte, advokat. Han kaldte mig advokat. Daniel satte sig ned igen, besejret. Jeg gennemgik uafhængige evalueringer af 3 separate specialister. En neurolog, en psykiater og en geriater. Alle 3 bekræftede, at jeg er fuldt ud kompetent. Jeg gav dokumenterne til dommeren. Hun bladede raskt gennem dem, udtrykket hendes tydeligt imponeret. Videre, fortsatte jeg. Den såkaldte apotekansatte, som hævdede, at jeg købte medicin 2 gange på en dag, eksisterer ikke, og naboen, som angiveligt sagde, at jeg lod gaskomfyren stå på hele natten, gik bort for 6 måneder siden. En anden nabo, de citerede, flyttede ud af nabolaget for 3 år siden. Maja begyndte at skælve. Lars løsnede slipset, svette samlet se på panden hans. Hver eneste udtalelse, de havde kommet med, var en løgn. Hvert eneste vidne fabrikkert. Dommer Moen stirrede på Daniel. Dette er ekstremt alvorligt, advokat. Han åbnede munden, men kunne ikke snakke. Og nå, sagde jeg, og kendte en bitter tilfredshed. Det sidste beviset, optagene. Harald koblede laptoppen sin til højtalerne. Lyden fyldte rummet. Det første optaget spilte af, tæt i mit eget hjem, da Maja og Lars prøvede at presse mig til at senere fra mig rettighederne mine. Lars' stemme gav tydelig ekko. Du overreagerer. Vi er familie. Alt du ejer vil tilfalde os til slut. Vi prøver bare at gøre ting enklere. Maja lukkede øjnene, ansigtet hendes brandrødt. Men jeg var ikke færdig. Det andre optaget begyndte, det fra bursdagsmiddagen. Lars' stemme igen, dryppende og foragt. Om 2 måneder er det huset vort, den gamle heksa. Men hej, arvepenger falder ikke ned fra himmelen. Så kom Majas latter. I det mindste samarbejder hun. Ellers ville det være et helvede. Stilheden, som fulgte, frøs rummet.
Dommer Mogens ansigt blev blækt. Håkon Berg ristede på hovedet. Afskyd. Selv retssekretæren havde sluttet at skrive og stirrede vantro. Maja hulkede, og Lars' ansigt blev skarlagens rødt, mens han stirrede i gulvet. Den gamle heksa gentog jeg sagte og lod ordene hænge i luften. Det er, hvad svigersønnen min kaldte mig, og datteren min lå med. Hun var enig. Jeg snudede mig mod Maja. Blikkene vore mødtes. Jeg fødte dig. Jeg gav op karrieren min for at opdra dig. Jeg var vågen hele natten, da du var syg. Jeg solgte min mors smykker for at betale for uddannelsen din. Og nu kalder du mig en byrde. Maja prøvede at snakke, men brød sammen i gråt. Jeg snudede mig tilbage til dommeren. Ærede ret, denne sagen handler ikke om min mentale kapacitet. Den handler om grådighed. 2 mennesker, som er for utålmodige til at vente på arven sin. Så de fabrikker det et søgsmål for at stjæle fra mig, mens jeg fortsat er i live. Dommer Moen bladede gennem filene. Udtrykket hendes blev stadig strengere. Har de flere bevis? Ja, jeg har 4 edsvorne erklæringer fra tidligere klienter, folk jeg repræsenterede for 10 år siden, som bekræfter min fulde kompetence. Jeg har også kontoudskrifter, som beviser, at jeg håndterer økonomien min ansvarlige. Jeg lagde advokatkortet midt på bordet. Denne bevilling har eksisteret i 46 år og er fortsat aktiv. Jeg har betalt kontingenten min hvert eneste år. Jeg sluttede aldrig at være advokat. Jeg bare pausede karrieren min. Jeg så mod Håkon, kvinden, som engang stod mod mægtige selskaber, som mødte fordommer i en retssal fuld af mænd, som kæmpede mod brillante anklagere som herr Barry her. Den kvinden forsvandt aldrig. Håkon smilte genuint. Hun sov bare, sagde jeg lavt, og nu er hun vågen. Dommer Moen lagde ned filen og bankede med hammeren. Vi tager en 15 minutters pause. Når vi kommer tilbage, forventer jeg en forklaring fra sagsøger. Og advokat Daniel, jeg foreslår, at du gennemgår dine etiske retningslinjer. Du er i alvorlig trøbbel. Hun forlod bænken med Håkon et at se. Før han gik ud, gav han mig et lille respektfuldt næk. Bare vi blev igen i rummet. Maja snublede fremover, tårer i øjnene. Mamma, jeg løftede en hånd. Ikke nå. Lars prøvede at bevare fatningen. Du kommer til at angre på dette. Vi er familie. Jeg så ret på ham, tonen min som is. Familie leger ikke skumle planer. Familie lyver ikke. Familie kalder ikke svigermoren sin for en byrde. Ansigtet hans blev blækt. Harald og jeg forlod rummet. I gangen lænede jeg mig mod væggen, hjertet mit raste. Ikke af frygt, men af adrenalin. Du var brilliant, sagde Harald stolt. Det er ikke over endnu, svarede jeg. Det er over for dem, sagde han. Jeg smilte, udmattet. Når kommer den delen, de vil have det mest? Hvilken del? Retfærdighed. Da vi kom tilbage til retssalen, havde alt forandret sig. Majas øjne var hovne. Lars bed på neglene. Daniel bladede febrilsk gennem papirer. Dommer Moen kom ind, ansigtet hendes udtryksløst, blikket til en, som allerede havde bestemt sig. Håkon satte sig igen, holdningen ligeværdig som altid. Høringen genoptages, sagde dommeren bestemt. Advokat Daniel ønsker sagsøger at afgive en udtalelse. Han rejste sig, tydelig i panik. Ærede ret, det har sket en misforståelse. Mine klienter handlede kun ud fra genuin bekymring for fru Johansens ve og vel. En misforståelse, afbrød Håkon skarpt. Jeg har hørt optagene. Jeg har set de forfalskede rapporterne. Dette er ikke en misforståelse, det er en forbrydelse. Daniel svælgede tungt. Dommer Moen slog med hammeren. Lad mig være tydelig. Baseret på bevisene fremlagt af forsvaret, finder retten, at begæringen blev indleveret med ondsindet hensigt, baseret på falsk forklaring for at tilegne sig ejendom. Derfor afviser jeg begæringen om umyndiggøring og værgemål i sin helhed, Maja gisped. Videre, fortsatte dommeren, henviser jeg denne sagen for strafferetslig efterforskning for anklager om falsk forklaring, dokumentfalsk og forsøg på bedrageri. Sagen vil blive sendt til statsadvokaten. Lars spræt op i panik. Ærede ret, vær så snil. Dette vil ødelægge os. Sæt dig ned. Stemmen hendes var kaldt stål. Han adlød øjeblikkeligt. Når det gælder advokat Daniel Knudsen, sagde hun, beder retten advokatforeningen om at gennemføre en fuld gennemgang af hans etiske brud. At bygge en sag på forfalskede medicinske bevis er en alvorlig overtrædelse. Daniels ansigt blev askegråt. Retten er hævet. Det sidste slaget med hammeren gav ekko som et skud. Harald greb hånden min. Øjnene skinte. Håkon nærmede sig og rakte ud hånden. Advokat Johansen, det er en ære at være vidne til dette.
Du har ikke mistet lyset dit. Jeg tog hånden hans. Halsen min var trang. Tak, Håkon, for alt. Han smilte og drog, og etterlot se en atmosfære af dyb respekt. Maja begyndte at nærme sig, men Harald blokerede hende. Hvis du har noget at sige, sig det til advokaten din. Vi forlod tinghuset den ettermiddagen under en mild sol. Himlen var klar, som om selv naturen anerkendte sejren. Men jeg vidste, at dette ikke var slutten. I ukene, som fulgte, gik retfærdigheden sin gang. Statsadvokatens kontor åbnede en formel efterforskning. Dr. Eriksen tilstod, at han havde signet rapporten uden at have undersøgt mig. Lars havde betalt ham 50.000 kroner. Klinikken sparkede ham umiddelbart. De falske vidnerne blev sporet op. En kvinde indrømmede, at Lars havde lovet hende 30.000 kroner for at lyve, og fordi hun var arbejdsledig og desperat, havde hun sagt ja. Nu stod hun over for anklager om falsk forklaring. Advokat Daniels bevilling blev midlertidigt suspenderet. Firmaet hans sagde ham op for at redde sit omdømme. Lars mistede jobben sin. Historien spredte se på nettet. Svigersøn prøver at umyndiggøre svigermor for at stjæle arven hendes. Reklamebyrået, der han jobbede, sparkede ham inden 2 dage for at undgå skandale. Maja, som bare jobbede deltid som modekonsulent, mistede alle klienterne sine. Hvem ville ansætte en kvinde, som prøvede at stjæle fra sin egen mor? Men jeg var ikke færdig. Jeg anlagde et civilt søgsmål for emotionel skade og krævede 500.000 kroner. Harald syntes tallet var højt, men jeg sagde, det handler ikke om pengene, det handler om lektionen. Retten var enig, og beordrede Maja og Lars til at betale hele beløbet i afdrag over de næste årene. 3 måneder senere, da jeg modtog den første betalingen, tog jeg ud midlerne og kørte til et sygehjem i en forstad. Et hjem for ældre, som havde blivet negligeret eller misbrugt af familierne sine. Direktøren, fru Larsen, mødte mig med et venligt smil. Er du her for at besøge nogen? Nej, sagde jeg. Jeg er her for at donere. Jeg gav hende checken, 500.000 kroner. Øjnene hendes blev store. Jeg modtog disse pengene fra datteren min som kompensation for, at hun prøvede at stjæle fra mig. Jeg vil ikke beholde dem. Jeg vil, at de skal hjælpe dem, som virkelig trænger det. Fru Larsen tog hånden min. Tårerne strømmede ned over ansigtet hendes. Du aner ikke, hvad dette betyder. Vi kan fikse takket, købe mediciner, forbedre måltiderne. Jeg smilte. Jeg ved. Det betyder, at noget godt fortsat kan vokse ud af noget grusomt. Jeg gik ud og følte mig lettere end på mange år. Jeg havde bevist det, som virkelig betyder noget. Jeg trængte ikke penge. Jeg trængte retfærdighed, værdighed og sandheden om, at enhver handling har konsekvenser. Maja og Lars lærte den lektionen på den harde måde, men min historie var ikke over endnu. Den mest smertefulde delen genstod, den delen, der jeg måtte konfrontere spørgsmålet om tilgivelse havde en plads, eller om nogen så ret og slet var for dybe til ågro. 3 måneder efter retssagen ringte Maja. Jeg så på navnet hendes, som blinkede på skærmen og nølte. Telefonen ringte 8, 10, 12 gange. På den 15. gangen svarede jeg endelig, hallo? Stilhed. Så den skælvende stemmen hendes. Mamma, kan jeg se dig? Du snakker til mig nu. Vær så snil. Jeg holdt på at sige nej. Det ville være let at like på, blokere nummeret hendes og fortsætte at leve, som om hun aldrig havde eksisteret. Men noget, kanskje nysgerrighed, kanskje det svage sporet af en mors kærlighed, fik mig til at sige ja. Lørdag klokken 15 hjemme hos mig. Tak, mamma. Jeg lagde på, før hun kunne sige noget mere. Lørdagen kom. Hun kom præcis alene uden Lars. Hun lignede knapt på sig selv længere. Håret var sat op i en hastig knude. Ingen sminke, en enkel hvid t-skjorte, slidte jeans, et trødt ansigt. Jeg klemte hende ikke. Jeg bare åbnede døren og pegte på stolen. Sit. Hun sat på kanten af sofaen. Hænderne knudede sammen, blikket ned. Jeg lagde kaffe. Ikke af gæstfrihed, men for at holde hænderne mine optaget. Da jeg satte koppen på bordet, sagde jeg kaldt. Snak. Maja trak pusten dybt. Mamma, jeg kom for at bede om undskyldning. Undskyldning? Jeg ved, det ikke er nok. Det vil aldrig blive nok, men jeg angrer virkelig på alt. Angrer på hvad? Nøjagtigt? Jeg lente mig fremover. For at have prøvet at få dig umyndiggjort. For at have kaldt dig en byrde. For at have løjet. For at have ødelagt rygtet dit. Jeg angrer på alt sammen. Hun begyndte at gråte. Og gråte er let, sagde jeg fladt. Tårer er billige. Hun tørkede ansigtet med håndbakken. Jeg ved, jeg var forfærdelig, Lars.
Han overbeviste mig om, at det var det rette at gøre, at du før eller senere ville trænge pleje, at vi bare var ansvarlige. Og du troede på ham? Jeg ville det, sagde hun gennem hulkingen, fordi det var enklere. Vi druknede i gæld, boliglånet var forfaldt, kreditkortene var makset ud. Da pappa døde, så jeg på huset dit, pengene dine, og tænkte, det var en udvej. En udvej ved at stjæle fra mig. Hun nikkede og gråd hardere. I det mindste denne gang løj hun ikke. Hvor er Lars nu? Spurgte jeg. Hun nølte. Vi er skilt. Forrige måned søgte han om skilsmisse. Sagde jeg ødelagde livet hans. At på grund af mig mistede han jobben, rygtet, alt. Som om jeg gjorde alt alene. Jeg så ret på hende. Men det gjorde du, og det ved du. Der gjorde det begge sammen. Jeg ved det. Og nu som han er borte, kommer du tilbage hit. Hvad vil du, Maja? Penge. Tak over hovedet. Enkel tilgivelse. Hun ristede på hovedet. Tårerne rent ned over kindene. Nej, mamma. Jeg vil ikke have noget. Jeg ville bare fortælle dig, at du havde ret om ham, om mig, om hvad vi var. Udnyttere, egoistiske, forfærdelige mennesker. Jeg rejste mig og gik til vinduet, så ud på hagen, der Arne engang stillede orkideen sine. Ved du, hvad som sårede mig mest, Maja? Spurgte jeg uden at snu mig. Det var ikke pengene eller huset. Det var manglen på respekt. Det var, da du så på mig som et hænder. Da du lå, da Lars kaldte mig en byrde. Det var, da jeg indså, at du aldrig egentlig så på mig som din mor. Jeg snudede mig. Stemmen min var stødig. Jeg var bare kvinden, som opdrog dig, til du ikke længere trængte mig, var jeg ikke. Hun sænkede hovedet og brød sammen. Hele kroppen hendes skalv. En del af mig ønskede at holde hende. Det gamle morsinstinktet blafrede fortsat et sted dybt inde. Men fornuften, den delen af Mike, som overlevede sviget, holdt Mike stående fast. Rejs dig, sagde jeg. Hun adlød og tørkede tårerne. Vil du have tilgivelse? Hviskede hun. Jeg fortjener det ikke. Nej, det gør du ikke, svarede jeg. Men jeg skal give dig noget, som er værd mere end enkel tilgivelse. Hun så op forvirret. Jeg skal give dig en chance, bare en, til at bevise, at du ikke længere er kvinden, som solgte selvrespekten sin for penge. Find en job, hvilken som helst job. Forsørg dig selv. Lær værdien af det, du har. Når du har betalt den første delen af erstatningen med dine egne hænder, uden hjælp fra nogen, kom tilbage, så skal vi snakke. Maja hviskede. Jeg har allerede fundet en job som receptionist på en tandklinik. Lønnen er knap nok til at dække regningene mine. Bra, sagde jeg. Det betyder, at du har begyndt, men det vil tage år at betale alt. Netop, sagde jeg. For tilgivelse sker ikke over natten. Tillid kan ikke genopbygges med en enkelt samtale. Du ødelagde alt, vi havde. Hvis du vil have det tilbage, byg det op igen, bit for bit. Hun nikkede og svælgede tårerne. Og en ting til, lad jeg til, ikke kom hver uge. Ikke ring og gråt. Lev livet dit. Stå på egne ben. Når du virkelig forstår konsekvenserne af det, du gjorde, der kan du komme og finde mig. Så du vil aldrig tilgive mig? Spurgte hun lavt. Jeg så på hende længe. Tid. Tilgivelse er ikke at glemme Maja. Og jeg vil aldrig glemme, men kanskje en dag vil jeg se på dig, og det vil ikke gøre vondt længere. Kanskje. Hun nikkede og gik sagte mod døren. Før hun gik, snudede hun se. Mamma, jeg er virkelig lei mig, hviskede jeg. Det er jeg også. Døren lukkede se. Jeg lente mig mod den og gråt. For første gang på måneder gråt jeg virkelig. Ikke af svaghed, men af accept. Accept af, at nogen ting, som engang er ødelagt, aldrig kan repareres. 2 år har gått siden den dagen i retten. 2 år, som forandrede livet mit fuldstændig. Nå sitter jeg på en liten café i Bergen og ser folk spacere ned over bryggen. Ettermiddagssolen falder over utebordet og blander se med duften af ferske bakkevarter og stærk kaffe. Jeg har rejst til Oslo, Trondheim, Stavanger, de stederne Arne engang lovede at tage mig med, men aldrig gjorde. Ikke fordi han ikke ville, men fordi livet drev os med, og jeg lod det ske. Men når er ting anderledes. Jeg solgte halve huset mit, delte det i 2 enheder. Jeg bor i den ene og lejer ud den andre til en ung familie. Lejen giver mig friheden til at rejse og have råd til turene, jeg altid havde drømt om. En del går til at fikse huset. Resten donerer jeg til steder, som trænger det. En dag ringte fru Larsen fra sygehjemmet og inviterede mig til at snakke for en gruppe ældre beboere, som havde blivet dårligt behandlet af familierne sine. Jeg nægtede først. Jeg er ingen taler, sagde jeg. Hun bare smilte. Du er en overlever, og det er værd mere end nogen grad. Jeg sagde ja, med bankende hjerte. Da jeg stod over for de rynkede ansigtene, de øjnene, som bar den samme smerten som min, kom ordene let.
Jeg fortalte historien min ærlig og fuldstændig. Da jeg var færdig, spurgte en ældre kvinde. Hvor fandt du modet til at kæmpe imod? Jeg tænkte et øjeblik og sagde. Det var ikke mod, det var sinde. Sindet over at indse, at min værdi ikke afhang af menneskene, som forrådte mig. Rummet brød ud i applaus. Nogen klemte mig, nogen gråt. Efter den dagen fulgte flere invitationer fra ældre organisationer, menneskerettighedsgrupper, til og med et universitet, som ville, at jeg skulle snakke om ældres juridiske rettigheder. Jeg indså, at historien min ikke bare var min. Det var historien til tusindvis, som havde blivet gjort usynlige, affejet som unyttige, bare fordi de havde blivet gamle. Jeg blev en stemme for dem, som havde mistet sin egen. Maja holdt ord. Hun jobbede, slet og betalte hver eneste krone af gælden sin. Det tog næsten 2 år, men hun blev færdig. For 6 måneder siden ringte hun mig. Mamma, jeg har akkurat gjort den sidste indbetalingen. Jeg sagde, gratulerer, kan jeg komme på besøg? Jeg pausede i nogle sekunder. Ja, da hun kom, så jeg, at hun ikke var den samme kvinde længere. Tyndere, hænderne hendes var ru af arbejde, men øjnene var stødigere. Hun havde blivet forfremmet til administrativ assistent på klinikken. Vi satte over en kaffe og snakkede, ikke om fortiden, men om nåtiden. Hun sagde, hun gik i terapi for at lære at tage ansvar og tilgive sig selv. Jeg har ikke tilgivet hende fuldt ud. Jeg ved ikke, om jeg nogen gang vil det, men jeg har ladt døren stå lidt på glødt, for tilgivelse sker ikke på én gang. Det er en langsom, smertefuld rejse. Jeg rejste mig, betalte for kaffen min og gik ud på gaden. I morgen flyver jeg til Tromsø, kanskje jeg så til Bodø eller Kristiansand, hvor end jeg føler for ådra. Telefonen min surret. En tekstmelding fra Harald. Ingrid, en tv-kanal vil interviewe dig om økonomisk misbrug af ældre. Er du interesseret? Jeg smilte. Ja. Efter turen min, jeg puttede telefonen i lommen og fortsatte at gå. I en alder af 70 år forstod jeg endelig det, jeg burde have vidst for længe siden. Venlighed betyder ikke dumhed. Mildhed er ikke svaghed. Kærlighed betyder ikke at acceptere respektløshed. Og at blive ældre gør dig ikke værdiløs. Det gør dig klogere. Maja og Lars troede engang, jeg var svag, fordi jeg valgte medfølelse. De troede, de kunne trykke på mig, fordi jeg valgte at være mor i stedet for advokat. Men de forstod aldrig én ting. Jeg sluttede aldrig at være advokat. Jeg lagde bare bort kappen min. Og da tiden kom, tog jeg den på igen. Jeg beviste, at respekt ikke kan tikkes om, den må kræves. At værdighed ikke kan købes eller stjæles. Og at undervurdere en kvinde, som har brugt et helt liv på at overleve under vægten af andres foragt, er den dyreste fejl, nogen kan gøre. De betalte prisen. Og jeg lever endelig. Jeg stoppede foran en liten bokhandel. I vinduet var det et skilt. Det er aldrig for sent at starte på nyt. Jeg gik ind og købte 3 bøger. Ikke fordi jeg trængte dem, men fordi jeg ville, fordi jeg kunne, fordi jeg var fri, og fordi jeg havde lært, at den vakreste hævn ikke er at ødelægge dem, som sårede dig. Det er at leve lykkelig til trods for dem. Familie er ikke altid der, du er født. Det er der folk virkelig ønsker dig fred. Tilgivelse betyder ikke at glemme. Det betyder at nægte at lade smerte definere livet dit. Og nogle gange trænger kærlighed grænser. Slik at andre lærer, at venlighed ikke er noget, som skal udnyttes. Jeg tror, alle har en Maja i livet sit. Et forhold, som lærer os, hvordan vi kan stole igen, hvordan vi kan give slip, og hvordan vi kan rejse os. Hvad med dig? Har du nogen gang måttet lære en lektie som min? Del tankene dine i kommentarfeltet, for kanskje din historie vil nå nogen, som trænger at høre den. Og hvis du vil fortsætte at gå med mig gennem historier om familie, kærlighed og modstandskraft, bliv med på denne kanalen. Sammen skal vi lytte, forstå og vokse fra historier, som kan virke, som de tilhører andre, men som i sandhed er mye nærmere vores egne.